London her for et par dage siden og høre Penetration, som er et af de tidlige punkbands op fra Newcastle i England, hvor og de skal så meget ud af starten med et af de få vækstbatterier på en kvinde i forgrunden. Det var en stor oplevelse. De opførte hele deres første album for 78. Og i den originale besætning? Næsten den originale, så mange som det nu var muligt at samle en 52 toner en krone. Så i før vi tog den op. Hvad kan vi tilbage til det? Jeg tænker mig at spørge dig. Er det først og fremmest for dig noget musik, eller er det eller også i hvert fald